vi så får noget ro? Hallo? Meget smitsom virus, der har påvirket hele verden. Alle bør holde sig inden døre, lukke vinduerne og låse dørene. Eksperter ved ikke meget om virusen endnu, udover at smitten spreder sig hurtigt. Overalt i verden meldes der om zombieudbrud, og samtlige lande er i højeste beredskab. Her ser vi live-billeder fra en amerikansk by, hvor folk er på flugt fra zombier, der har indtaget gaderne. Allerede nu meldes der om flere millioner smittede. Hvad fanden laver I? Jeg vil ikke have fancy i haven. Gå nu! Hallo, gå nu væk! Jeg holder meet-up på lørdag, hvis I gerne vil møde mig. Hvad fanden, Jakob? Hej Jakob, hvor hyggeligt. Kom ind. Ej, kun Jakob. Jeg vil ikke have fancy. Ud med jer. Ej, irriterende. Irriterende fans. Hvor hyggeligt, du kigger forbi. Fanden med irriterende med de fans, hva'? Ej, lad lige være, Jacob. Jeg er lige bundet. Jacob, lad nu være. Sid nu stille. Har du hørt om det der zombieudbrud? Det lyder fandme nøjeren. Ej, lad lige være. Jeg håber ikke, vi bliver til zombier. Det magter jeg fandme ikke. Vil du have en cola? Okay. Jeg skal også lige have en. For helvede! Hvorfor gjorde du det? Hvad fanden, virker den ikke, eller hvad? Jo. Ej, Jakob, nu er du fandme for dum! Jakob, er du rigtig død nu? Hey Simon, det er mig. Jeg er lige besøger Jakob og er du forkølet eller hvad fanden sker der? Simon! Ja ja. Jakob. Jeg har ikke nogen penge! Hej Kasper, det er mig. Hvorfor snakker I alle sammen så underligt i dag?
Hold nu op med at følge efter mig. Find jeres egen sti. Er det fordi, I gerne vil have et billede, eller hvad? Ja. Det kunne I bare have sagt. Ja, skal jeg tage det for dig? Så smil her. Au, au, for satan! Hvad hvis jeg bed dig, hva'? Ja, det er ikke sjovt, hva'? Så siger man undskyld. Skulle du have det billede, eller hvad? Nå. Hvor er de kameraer? Ah, for satan!